kæft, det er lang tid siden. Det er faktisk 2 år siden, at der blev smidt en video op på denne her kanal. Jeg har gået på det sidste og tænkt lidt, skulle man gøre noget ved Noise-film, skulle man ikke? Og blev enig med mig selv om, at selvfølgelig skal der det. Altså Noise-film skal da ikke bare gå i glemmebogen. Så lad os skrue tiden en lille smule tilbage. Det er 2 år siden. Mig og Nick, vi havde fuld gang i analog billeder og hele svineriet. Jeg vil faktisk lige skrue 1 år mere tilbage. Det er nok 3 år siden. Men vi går ligesom lidt død i at skyde de her analog billeder og videoer, fordi det er også bare svært at blive ved med at finde på nogle nye emner. Så det gik lidt i vasken det hele, og jeg fik solgt rigtig meget ud af mine kameraer, også fordi at det var blevet meget dyrere at skyde analog. Men sagen er, at jeg stoppede ikke med at skyde billeder. Jeg blev ved med at skyde billeder. Jeg lever jo af at tage billeder, så det der med at købe nye kameraer ind, det blev jeg ved med at gøre. Jeg har købt rigtig mange små digicams. Jeg har beholdt en af mine analog kameraer, som jeg faktisk er begyndt at skyde med igen. Så det der med at falde lidt tilbage, gå lidt i ring, det kender alle jo nok. Og så var sagen jo også, at jeg købte en gravelcykel og har brugt rigtig meget tid på det. Og der får vi også skudt en helvedes masse videoer og billeder, som man så kan gå ind på Yonders YouTube-kanal og tjekke ud, eller på Instagram. Men nu er vi jo på Noise-films YouTube, og jeg var ude i lørdags og hørte noget musik. Og sagen var, at jeg faktisk skulle have været backstage. Jeg skulle have taget nogle fede backstage-billeder. Men kunstneren, som jeg var ude ved, eller kunstneren, som jeg skulle tage billeder af, hans mediecrew havde deres egen fotografer med, så det var faktisk umuligt at komme bagved, som faktisk det jeg allerhelst vil, fordi at tage koncertbilleder er noget, som der er rigtig mange fotografer, der gør, og der er rigtig mange, der tager med deres mobiltelefoner, så det er ikke det, jeg er allermest op og støde over. Men jeg måtte ikke have noget kamera med ind. Jeg må kun have kamera med ind, som der kunne være i min bukselomme, eller kunne i hvert fald ikke ligne noget, der var professionelt. Så det, jeg tog fat i, det var mit Nikon Coolpix A900, som jeg købte over i One of Many Cameras. Jeg har faktisk ikke skudt særlig meget med det. Det var lige ved at blive solgt for et par måneder siden, fordi jeg ikke brugte det. Og jeg tænkte, det kunne være lommen. Det er faktisk mindre, eller i hvert fald mindre end en telefon. Den er godt nok en lille smule bredere end min telefon, men den er mindre. Så lige meget hvad, så kunne jeg i hvert fald få den her med ind til koncerten i Horsens med Post Malone. Og jeg ved sgu ikke helt, hvad jeg forventet af det her kamera her. Det er fra 2016, så det er sådan cirka 9 år gammel. Det er 9 år gammelt. Og den har 20 megapixel. Og det vildeste ved den her, det er, at den faktisk har fra 35 mm til en 800 mm. Så jeg tænkte, det var den, hvis jeg kom til at stå rimelig langt bagved, så var det den, jeg kunne ligesom få zoomet med, så jeg kunne fange ham lidt mere close-up. Fordi det der med at lave nogle billeder, hvor at man er for langt fra og sådan noget til en koncert, jo, det fungerer, men man vil jo gerne tæt på. Jeg synes lige, vi skal se nogle billeder derfra, i hvert fald lige et par stykker. Jeg skød virkelig mange billeder med det her kamera her, og jeg synes virkelig, at jeg blev overrasket. Så lad os lige fyre i hvert fald lige 10 skud af. De kommer her.
Imens jeg lige så 10 skud, så var jeg lige ude og hente en kop kaffe. Jeg ved ikke med jer, men jeg er rimelig stolt over, hvad det her lille kamera kan efter 9 år på banen, og har virkelig en størrelse, som kan være i lommen. Ikke? Nu går jeg lige over og henter mit arbejdskamera, så I faktisk lige kan se. Så I faktisk lige kan se, hvad for nogle kameraer folk, altså de der fotografer, der løber ned i graven, typisk løber rundt med. Et ret stort spejlreflekskamera, det går nok spejlløst, og så har de en ordentlig dinger af en 70-200 eller en 70-300 optik på. Så snakker vi altså om et setup, der er så stort her, kontra mit lille setup, jeg havde med til koncerten. Efter en time, hvor jeg har skudt ret mange billeder, og tænker, at jeg har i hvert fald 20 gode billeder i kassen, så får jeg den idé om, at jeg gerne vide, om den her kan lave noget okay video. Førhen, der har jeg arbejdet med at mixe rigtig mange kameraer. Jeg har skudt med min Canon PowerShot G16, har jeg lavet video med. Jeg har lavet video med en Canon 10 megapixel et eller andet. Jeg har lavet video med alle mulige forskellige igennem årene. Så jeg tænkte, nu bruger jeg sgu den sidste time på at prøve at fange noget video, jeg kunne mixe sammen. Altså alle står jo med deres telefoner og filmer. Så ergo kunne det ikke være fedt at lave en video fra Post Malone som en stories, der kunne lidt mere end bare en telefon. Jeg finder så ud af senere, altså dengang jeg bare kom hjem, at den filmer ind i 4K, men den har lidt den her 90'er vibe. Jeg har ikke color graded, jeg har ikke rettet på noget. Jeg har simpelthen bare lagt klippene ind i Premiere Pro, klippet det sammen, og så rendered det. Og den video synes jeg lige skal se her nu. Også rimelig stoked over, at den kan lave sådan noget video. Så ergo, det her lille kamera her skyder rimelig gode billeder. Den kan lave noget vidvinkel. Den kan zoome her meget. Den har makro, som jeg aldrig nogensinde kommer til at bruge. Den har flipskærm, så man kan vlogge. Det kommer jeg heller ikke til at bruge, i hvert fald ikke lige med den her. Hvad har den mere? Den har en anden farve, som man kan få fat i, hvor den er sort. Jeg har den i sølv. Og hvad kan jeg mere sige? Der er nok rigtig mange ting, man kan sige om det her kamera. Jeg er kendt for at bare køre på manuel blende ISO. Jo, jeg kan snakke om, at jeg kører faktisk ISO 1600 på alle de billeder, I ser i den her video her. Den kan gå op til 3200, men jeg satte den simpelthen bare fast til 1600, så jeg var sikker på, at det ikke blev alt for grynet. Jeg kan godt lide gryne billeder, men at det begynder sådan at blive helt smadret, det er ikke så sjovt. Så jeg har nogle idéer til, hvad der skal ske med den her kanal her. Så jeg kan hurtigt godt lige sige det. Jeg har gået på det sidste, også fordi at jeg har set rigtig meget walk and talk. Interviewer folk på gaden, altså fotografer. Altså han tager ud sammen med nogle fotografer, så går de på gaden og går og snakker og interviewer, og han hører om, hvad de går og laver, og hvad de synes er fedt, og hvad for kameraer tager de billeder med, og hvad har de gjort igennem tiden og sådan noget. Der har jeg kontakt med nogle fotografer, der gerne vil være med til det her projekt her. Og jeg tænker, at jeg skal have 10 fotografer igennem, så man ligesom laver en serie. Og hvem ved, så kan det godt være, at den bliver længere, måske kortere, jeg ved det ikke. Jeg håber, at jeg får startet op på det. Men skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis I har nogle fotografer her i Danmark,
I synes, der kunne være sjove at tage ud og ligesom at gå en tur med, filme det, snakke om vind og vejr. Men velkommen tilbage, Noise Film. Pau Friis her. Håber det kommer til at køre, og så ses vi derude.